kravle ud. Hvis den gør det, så løber jeg altså min vej. Ja, det skal du også. Så er der ikke endnu. Så, er du klar nu? Hælder den ud. Åh, det er klart ud. Nu skrider den ind og væk i græsset. Der er sikkert også lugen. Ja, det kan også være. Nå, den kommer hovedet ud igen. Hvor? Ja. Nå.